færdig, vinder så enten en flaske vin eller 3 bolde, alt efter hvad I løber. Så nu er der virkelig noget at gå op i her, ikke? Jeg har heller ikke nogen bolde, så det er fint. Du skal prøve noget. Bare for slipper igennem, når du rammer bolden. Nå, så jeg flytter også i hoften. Det er meget normalt, at man prøver med bolden op, så gør man sådan her og skovle den op. Men det, egentlig så gør du det hele for dig, så det er ikke bare... Så lave vægtoverføring med? Ja. Nej, nu her, når man stiller dem op. Altså, er det efter, hvor meget man vil have dem skovlet? Ja, normalt så skal du ikke bare altid lade den stå sådan... Vent på den anden side af rækken. Det er godt klart. Kom og prøv 2 gange. Så får man 5 lektioner. Jeg tænkte faktisk godt på. Så får man lov at lave godt have noget selv. Altså, det har selv, ikke? Så får man gratis træningshold op på bankmidlen, så man kan få en bolde. Og det er ubegrænset i 2 måneder? Ja, ubegrænset 2 måneder. Kom her nu. Der hvor du står, så tag et skridt til højre og sådan. Det kalder vi en servicestation. Den kommer man forbi som en garant til folk, og man kan lige sidde og vente, hvis der er travlt, og man kan komme ind med sit afstand. Så sådan en servicestation er der til alle huller. Den her, den svarer til hul 1, som står her. Og vi skal gå efter de 2 damer, som går ud til først. Her har vi 10-stederne, og 10-stederne, det er der, hvor man stiller en bold op og slår ud. Ja, det var godt. Det er sådan, ikke? Ja, den gode øvelse er også totalt noviser, som er meget alvorligt. Ja, men det skal man jo også jo. Det var det sjovt, jo. Gode pædagogik. Ja. Fri opprøvning. Det er godt, hvis I så tæller sammen. Ej, det er det der med den forhåndssat? det er så tavligt. Nå, det er 4. Ej. Gør det rigtigt?